Så er vi tilbage igen ved Audiovox. Nu skulle der gerne være nogle in-ear monitors til mig. Og jeg er spændt som et lille sindssygt barn. Tænker, det ligger sådan en fin æske her. Nej. Ja, og er det her. Jeg kan se dem her. Mm-hmm. Og så se en gang her. Forhåndtyp som sagt, og den røde er jo så til højre øre, den blå er til venstre. Det er som modsatte af Folketinget. Det er lige præcis rigtigt, ja. Og det er som sagt formstøbte, og det der er specielt ved det med, det er jo, at når du sætter dem i, at du sætter dem på den rigtige måde, og det der skal jo ind i, skal man sige, de skal faktisk sidde sådan her, jo. Mm-hmm. Det er det, der skal ind i trommehinden, og det skal sidde heroppe i din... Nej, men du skal selv lige prøve at sætte dem i, jo. Og på den anden her også, jo. Ja. Og så er det jo et produkt, som sagt, sidste nye inden for monitors, trevejs, hvilket betyder, at det er jo en endnu bedre lyd. Hvordan sidder de? Dejligt. Ja. Kære lytter, jeg håber, de har mordet dem. Alt det her, det er intet uden deres korstemme. For sammen er vi et tophold. Jeg har hårdt brug for dem. Jeg har op på tål ophold. Lad være at kalde mig din hånd. Altså, de sidder så tæt, at man har den der prop-fornemmelse, ikke? Ja, men det skal de også. Men det tænker jeg, det er ligesom mere tilvænning. Det er tilvænning, men det må bare ikke gøre ondt. Nej. Det må ikke blive ø eller være ondt. Det må det ikke. Klar. Det må slet ikke. Her der er lyden bare fuldstændig centreret, ja, ind i kraniet, ikke? Dem og dem og dem, håber vi kunne... Det er også vigtigt her, jo. Jeg ser sådan en bøjle, den er stiv, den der bøjle der. Pæ, den der sidder deroppe, kan du høre? Den der sidder der, det er den nye, man har lavet. Før til nu er det fleksible, men det betyder, når man sådan vipper for meget der, så det ikke bliver for løs forbindelse forbi, så det er vigtigt, at den er hård. Det er den så også blevet nu, og plus den så også går rundt om øret. Ja. Men igen, det skal bare være behageligt for dig at have på, hvis du skal have på i flere timer. Kære lytter, tak for det. De selv tak. Tak for det. Det er spændende. Tak, ja. En lille skattekiste der. Ja, det er det. Men så har jeg så fået dem her også, som det så skal passe med. Det er dem, der man stikker i buksen, ikke? Tak for hjemme. Ha' det godt. Det er fantastisk. Tak lige med. Tak, Svend. Ses til koncert. Det gør vi. Ha' det godt. Hej.